Hej og velkommen tilbage til episode 12 af Hvordan man skyfacturerer. Sidste episode fik vi lavet den her Big Rats ved baggrunden her. Der er nogle ting, der er spillet ud der. Det er jo bare stoppet det system. Vi kigger bagefter lige meget. Jeg fik lavet en Big Rats her, og den producerer masser af energi og sådan nogle ting, men jeg vil gerne ligesom automatisere det. Så vi skal have lavet nogle capacitor banks, og vi skal lave nogle fra et mod, der hedder Computercraft. Og det kan man sætte sådan en computer op, der kan styre reaktoren, og så vil vi også sætte en monitor op til ligesom se, hvor meget det er. Så vil vi også faktisk styre control rods via den også. Som allerførst, så vil jeg skal flytte rundt på nogle ting her, fordi jeg vil gerne have min Ilorium herover, og så kan man tilgå det herfra for eksempel. Så vi går lige herover og tager inputporten her, og outputporten. Skal lige bære op! Det er rigtigt, jeg bruger en Darium jo, så får man lige teleporteret. Det er lige glemt. Lad os lige gå op og lave nogle reactor casings, så vi lukker de hullet med det samme igen. Big reactor. Det var nok der. Vi skal så også lige bruge en computerport. Den der. Vi har ikke sådan der. Nu lige lave en. Det er lige fordi jeg har ikke nogen plads der. Grunden til, at jeg kan klikke ting ud af det, er, fordi jeg bruger drawers, så reactor-casen har ikke en fast plads i mit drawersystem. Det er simpelthen derfor. Sådan der. Og så laver vi den her computer der. Yes. Vi går ned og bliver rundt på tingene. Skal du se. Lad os lige lukke det hul der først. Sådan der. Og så kan vi sætte hvis vi sætter Eulorium op lige der, og Cyanide lige der, som et biprodukt af Big Reactors. Så går det lige op, og så vi tilgår fra vores drawersystem, og det er vores, sådan der. Kan vi tilgå det fra vores AIM-system også. Sådan der. Den skal så sættes til Outlet Mode, sådan der. Og så hvis vi lige går ned og, ja, vi går op hedder det jo. Og så tager vi lige en de her, og vi skal have den her også. Sådan der. Nu ser vi den bag her. Jeg lige hoppe op her. Så sætter vi den der. Og så skal vi lige. Det der design, nej, det er det var et biprodukt af Big Reactors. Den vil jeg gerne proppe op her, men jeg kan ikke proppe noget i den, før vi ligesom får noget ud af den. Så nu kan jeg stadig tilgå de her ting via mit AIM-system, via den draw controller, men jeg kan bruge Endio Conduit til ligesom at føre Eulorium ind i reaktoren herfra. Så det gør vi lige en gang. Vi har altså ikke nogen Endio Conduits på os. Nu går lige den der. Dig, væk med dig. Conduits. Jeg skal lige have min wrench. Har jeg den herovre? Den er der. Yep. Så siger vi extract, og vi siger insert. Så vil jeg altid smide Eulorium ind i den her, kan se, der kommer ind med det samme. Perfekt. Og så skal jeg outputte. Vi gør sådan der. Bum, bum. Og så den extracter den der, og den skal inserte. Så lige så snart der kommer noget cyanide, som er biprodukt til Big Reactors, så vil den automatisk komme ind i den her, og så kan tilgå det fra AIM-systemet af. Det er nice. Og så skal vi lige herover på computeren og sige, at vi skal auto-eject waste, det står der til, yes. Nu skal vi lige have noget storage, så vi vil gerne lave en capacitor. Vi laver en vibrant capacitor, så skal vi bruge 8 octactic. 1, 2, 3, 4. Vi skal faktisk bruge den på 4. Så mangler vi vibrant alloy. Vibrant. Det er vist nok energetic og interpol, yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så er der 9 interpoles. Vi har så kun 4. Vi laver kun 4. Vi går til vores aldersmenter herovre. Og det står til alloys. Sådan der. Yes. Så kan vi lave computerdelene. Vi skal lave en computer.
sådan en advanced computer. Den er ret nem. Det er bare en masse guld og en glasspane og en redstone, så den er ret nem at lave. Hvis vi havde nogle glasspanes. Sådan der. Så gør vi lige sådan, den får en fast plads i systemet. Der er plads lige der. Up. Og så siger vi computer igen. Og så skal vi bruge en af. Så skal vi lige have den væk. Sådan der. Og så skal vi bruge nogle monitors. Nu skal vi bruge 12 af, fordi det program, jeg har tænkt mig at installere på den her computer til styrecontrolleren, der kan man have en monitor, hvor man kan styre big reactoren fra, og det kræver en 3x4, der hedder monitorblok. 1, 2, 3, sådan der, yes. Derudover så skal vi også bruge fra ComputerCraft, vi skal bruge en wired modem, den skal vi bruge 2 af. Så der tænder der. 1 og 2. Så vi bruger 2 stykker redstone. Så vi skal lige redstone enable de her wired modems. Og så skal vi også bruge computer. De her networking cable. Og vi laver bare 12 stykker. Det må være nok. Det må være nok. Så burde vi kunne lave en vibrant capacitor bank. Sådan der, sådan der. Du kommer også lige ind der. Capacitor bank. Så skal vi bruge en mere af de her. Så har vi 4. Yes. Og så skal vi lave en vibrant capacitor bank. Og der laver vi en bare electrical steel. Vi skal lige lave sådan her. Og vi har ikke. Vi bruger en vibrant endnu. Det burde være færdigt herovre. Og jeg får automatisk nuggets, når jeg propper det ind i systemet, fordi mine vibrants de ligger i sådan en compacting drawer. Så vi nærmest kan den både hive blokke, ingots og nuggets ud af systemet. Så vi capacitor. Gør vi sådan der. Den der. Laver vi lige en enkling af den her. Sådan der. Vibrant capacitor bank. Yes. Og hvis vi sætter. Vi skal ikke bare lave vores powerbank om på den her. Så fylder vi den her ud til en stor powerbank. Lad os gøre det. Sådan der. Så skal vi lige vente den omgang, så vi kan se. Sådan der. Jeps. Og så skal vi flytte vores power tab. Hvor blev den teleporteret hen? Og den blev teleporteret derovre. Se, der er reaktor. Der er computerporten. Skal den her power tappen. Sådan der. Og så kan vi lige proppe noget conduit op på den. Og det vi skal bruge det største kabel, vi overhovedet kan få. Conduit. Det er den her. Hvad skete der der? Jo, mind. Den bogger lige en gang eller et eller andet. Sådan der. Input, yes. Så begynder den meget gerne at begynde at dræne det, der er eksisterende her i yes. Vi siger extract, og vi siger insert herop. Vi kan så ikke se, hvor meget fyldt den op, men det er også lige meget. Yes. Så kan vi til godt tænde for andre reaktoren. Hvor har jeg sat de her til? 51, det var der, hvor den var mest effektiv. Yes. Men inden jeg lige tænder den, skal vi se, så sætter vi lige vores computerport på her. Sådan der. Og så tænder vi den en gang. Activate reaktor, og så skulle den meget gerne gøre med at fylde den her op. Yes. Så skal vi sætte en computer på. Og det er den der her. Hvad sætter vi? Kan jeg sætte den? Sætter den der. Og så skal vi have monitoren forbundet til computeren også. Det var for meget. Nå, jeg har bare lavet for mange. Og de vender sig forkert. Fedt. Det kan man ikke.
det var sådan der. Ja, den sidste der. Sådan 12 gange 12. Bum, sådan der. Yes. Og så man kan højreklik på den her, og så andre der. Men den er ikke der. Men jeg kommer ind i det program. Men inden vi gør det der, så skal jeg lige forbundet min Big Reactor til computer. Det gør man, at man tager den her Reactor Computer Port, prøver et wired modem på outputtet, og så et wired modem over til computeren også. Og så skal vi lige redstone enable den også. Sådan der, og sådan der. Det kan vi så ikke gøre. Åh, det er fordi, jeg skal faktisk have kæbler på, jo. Det er rigtigt, ja. Jeg faktisk gerne gøre det her. Jeg har jo lige testet det i en C-Play World. Sådan der, og sådan der. Yes, så er de to forbundet til hinanden. Yep. Skal se, den kører stadig også fint. Den er ved at være fyldt op. Skal se, så går vi hjem. Jeg stopper lige den gang her. Så siger vi, de er aktuelle, for jeg skal lige vise dig, hvordan den kan kontrollere det. Så vi skal lige sørge for, at den bliver fyldt op med det samme. Allerførst, når man går ind på den her computer her, så skal man give den en label. Det vil sige, hvis jeg nu sletter den, og skal finde et andet sted hen, så glemmer den programmet, medmindre jeg sætter den som en label, så jeg skal give den et navn. Så siger vi label, og set, og så kalder jeg den PsychroReactor. Sådan der. Du kan se, når jeg kører musen her, den her, så står der PsychroReactor, og hvis jeg fjerner den her, du kan se, at den stadig PsychroReactor. Du ser, den der husker, at det er de ting, jeg har sat på den, og det er et program, jeg har proppet ind på den også. Så lige proppe det her på igen. Den husker stadig der. Yes. Så skal vi installere et program på den. Og så skal vi hente programmet for pastebin. Og så vi get. Og så har jeg lige det programmet der. Og jeg er inde i andet description for min video, der har jeg proppet link ind til det her program her. Også ham, der har lavet programmet også, fordi han har... Der er lavet en YouTube-video, hvor han også viser, hvordan programmet bliver brugt. Men det er ham, der har lavet programmet, så han skal lige have noget credit. Og så skal vi give programmet et navn, og der kalder vi den Startup. Startup. For det er ligesom den fil, som er startet, hver gang du sætter blokken, så har den en deeper program, den kan starte, og det her program hedder altid Startup. Sådan der. Sådan der. Og så burde jeg bare kunne gøre sådan her Startup. Sådan der. Du kan se, så har jeg sådan en kontrol over min reaktor, og så kan jeg sætte nogle minimum og nogle maksimum på, hvornår den skal starte, hvordan den her interne buffer, den er rundet til en vis procentdel, så skal den starte reaktoren igen, og noget op til max, skal den stoppe den igen. Så hvis vi bare sætter den til, det her i højreklikker er 20, og når den ryger ned på 90, så skal den stoppe reaktoren. Yes. Så ved jeg, vi prøver bare at starte. Det kunne jeg ikke, det er jo en kommer, nu se. Så producerer den en årlig mindre røg for AFPTEC. Og se, den giver bare fuld power. Nu se herover. Og så den her, den er ved at være... det er forkert. Ved du hvad? Jeg skal stoppe reaktoren. Det her kæbel, det kan ikke følge med. Det skal være den store jo. Har jeg ikke lavet det? Og skal vi bruge noget mere vibrant. Så skal vi bruge nogle Ender Pearls. Dem laver lige et par stykker af. Sådan der, og så noget energetic. Sådan der. Jeg har noget vibrant overhovedet. Jeg har en, jeg skal bruge tre. Conduit. Sådan der, og vibrant. Yes, det er rigtigt også. Vibrant. Sådan der. Den er blevet færdig med to. Har nogle speed upgrades der? Det har jeg ikke. Der er en mere. Så vi lige kunne fjerne det andet kabel, mens den laver den sidste færdig. Og jeg kan lige tage en kop te. Jeg tror min te. Yes. Jeg ved ikke lige, hvad den laver der, når den bugger sådan, men fuck den. Det er lige meget. Never mind. Den er faktisk, nu er den faktisk fyldt helt op. Fordi der var noget residual energy tilbage i den her. Så kan vi gøre det, at hvordan er alt min strøm forbundet? Skal vi se, om jeg kan ikke huske, hvordan det er. Det er hernede, ikke? Jo. Alt det strøm, det kommer heroverfra. Yes, og det skal vi sådan set bypass. Så den power tab, der er. Lad os se, hvor meget har vi her tilbage det her. Nå, jeg tror, det er... vi har 14.
Den skal herover fra. Den skal faktisk op. Det kommer ned i den der. Så hvis jeg disconnecter den der, og man forbinder den derover til. Yes. Så hurtigt den så faktisk på det eksisterende system, så jeg kan faktisk gøre sådan her. Så siger vi extract. Og så vil den bare hive den strøm ud. Så kan jeg disconnecte den herover. Lad os lige vente med det, indtil jeg får programmet op og kører 100%. Det er nok en god idé. Og så begynder jeg at hive systemet ud. Yes. Sådan der, og så har vi 8 af de her sindssyge kæber. Og den er herover. Vi sætter den på her, og så siger vi her. Det var stadig forkert, ikke? Jo. Så er det grønne. Så siger vi insert. Og så siger vi extract. Fint nok. Så lad os prøve at disconnecte den herovre, så burde den falde rapidly. Så ser jeg, de får ikke strøm derfra. Så skal de have noget strøm her til os. Så får de strøm, de får strøm, de får strøm. Så burde den her meget gerne det kleine. Så falder den. Yes. Nu ser nu er der bruger system minus ret meget. Så hvis jeg går herover, skal vi lige der ned under andet gerne ned under 10%. Ved du hvad? Vi kan bare gå sådan her. Så siger jeg, når den når til 70%. Nej, hvad for snart, det er jo ikke procenten på den her, det er procenten på den her jo. Flot, op på 90. Sådan der, yes. Hvis jeg starter programmet i reaktoren igen, nu on. Så kan jeg se, at min interne buffer her, den er 0. Så den bliver bare ved, fordi den er ikke fyldt den her op, men det har den lige om lidt. Sådan der. Så burde den interne buffer begynde at blive fyldt op her. Så vi kan se, hvad gør vi sådan her. Og når den så når op til de 90%, så har vi sat den her, så begynder den at køre de her control roll levels. Nu begynder den at stige den her, fordi nu er den ved at være fyldt op den her. Stille og roligt. Så producerer den også mindre og mindre og mindre RF per tick. Når den også er op på 90%, så stopper den. Men så bliver depleted ned på til 20%, så starter vi godt lige sætte den til 10. Sådan der. Så ser jeg, så begynder at producere mindre og mindre energi. Og det var meget der storage. Så det er mindre energi, mindre storage, mere storage, og hvor meget control level er, hvor meget den bruger. Så vi kan se her. Når den når op på 90%, så skulle den meget gerne nærmest slukke helt. Men så den bliver drænet ned til 20%, eller 10%, så starter den op igen. Og så kører den bare stille og roligt. Så lige prøve at se en gang her. Når den er 90, så burde den meget gerne. Det går selvfølgelig langsomt og langsomt, for den bruger også mindre og mindre, end der er F-partik her. Men den burde komme lige om lidt. Så simpelthen regulering. Det går så meget langsomt, men lige nu så har den så bare ved lige, man kan sige, at vi bruger heller ingenting F-partik overhovedet. Så det er en måde at styre det på. Og så man så piller og råder af her, men så mister man ikke i Eulorium, fordi den bare står og spytter ting ud hele tiden. Så se, den står til auto eject waste, yes. Der er ikke noget her, den burde bare ryge herop. Så når den får lavet en cyanide bar, så burde den komme op derover. Hvor meget er den op på nu? Det er meget tæt på i hvert fald. Ja, den kører den sådan stille og roligt i balance. Så det er fint. Og så hvis du bygger en flere, der wipe and capacitor banks her, så vi kan få stort en masse af andet. Hvad hedder det? Energi? Yes. Og så vil vi lige prøve at finde ud af, hvad der foregår her. Det er de her og de her, yes. Der er nogle ting, som ikke kan være der. Det er fordi, jeg mangler at lave nogle void upgrades. Vi laver flere her. Whoop.
Sådan der. Og 5, 6. Sådan der. Lige op af de her. Og så siger vi void upgrade. Den har vi lige der. Så det var, hvor var de henne? Der var den. Så vi sætter en void upgrade på den der. Så kunne det være, at man skulle flytte den der octatia, men så mange fornøjer nogle andre, som er lavet, så det er fint nok. Og hvad er det, vi har proppet op herinde? Den er fin. Den er også fin, så det er kun de her to her. Quicksilver Drops og Amber. De ser også fint nok ud, de ser også fint nok ud, den ser også fint nok ud, den kører også fint, det gør også fint. Hvad med herover? Det gør fint det hele. Yes. Cool! Nu bliver jeg så tømst at rulle den der. Yes! Så, I skal bare ignorere min bamer. Det er bare ingenting lige meget. Sådan der, så vil jeg få tømt de her. Sådan der, sådan der. Og vi gør sådan, at jeg får tømme posen for de andre ting. Yes! Men ja, det var der, hvordan man laver en computer til at styre en big reactor. Jeg synes, det ser faktisk meget cool ud, det her. Så, men den skulle meget passe sig selv nu. Stille og roligt. Så, jeg tror, at nogensinde kommer op på 90. Vi kan jo lige prøve at simulere ved at sætte ned til 80%. Sådan der. Så burde den bare stoppe fuldstændig. Så falder den også, skal vi se. Og så er den så ryger ned på 10%. Så vi satte den til herover. Så skulle vi meget gerne tænde for reaktoren igen. Og Benny. Jeg har lavet en computer, der styrer min big reactor. Det er nice. Så. Jeps, det var en kort episode denne gang, men så er det bare. Det er mig, der bestemmer. Så. Oh, den er 20 minutter lang. Men det normalt plejer de være en 30-40 minutter lange. Ja, de bruger lang. Ja, det er lige over, mand. Nå, det var det for den episode her. Så hvis I vil se mere, så husk at like, og hvis I er ny på min kanal, så subscribe. Og så ses vi i næste episode, som bliver episode 13. Og hvad vi laver der, det ved jeg ikke, men jeg finder på noget. Yes.